Saler og skolebusser og 15 mennesker er blevet dræbt i perioden. Raketterne har traumatiseret i tusindvis. Blandt børnehavebørn i Sterot, der er begrebet rød alarm lige så meget brugt som ordene mor og far. De mennesker, som fra Gaza sendte raketterne afsted, de vil jo aldrig blive retsforfulgt for deres forbrydelser. Denne for Israel så helt utålelige situation, og intet andet er årsagen til krigen. Regeringen i Jerusalem har tøvet, fordi hensynet til, at en militær aktion vil kunne betyde mange civile liv, har vejet tungt. Men hvad så med proportionerne? Rigtig mange araber har jo desværre mistet livet. Flere end på den anden side, og er det fair? Først fremgår det jo af FN's charter, at hvert land har ret til at forsvare sig selv. Den eneste begrænsning er, at det militære svar skal følge princippet om proportionalitet. Jeg mener, at Israels respons klart lever op til det krav. Israel viser i virkeligheden meget stor mådehold, for kampen er jo ikke mod det palæstinensiske folk. Kampen er mod Hamas. Det er mulighederne for, at Hamas fortsat kan affyre raketter, der skal fjernes. Når det mål er nået, så er Israels militære aktion forbi. Jeg ved, at der i det israelske forsvar er meget strenge krav om, at man skal undgå civile tab. Når de alligevel forekommer, så hænger det sammen dels med, at Gaza er så tæt befolket, og at Hamas bevidst lægger sine militære installationer midt i bebyggede områder. At terrorister fyrer raketter fra bebyggede områder og mod bebyggede områder, det er noget, som også vores danske soldater i Afghanistan dagligt oplever. Derfor må danske soldater blandt andet påtage sig det tunge ansvar, at også civile afghanere dør. Denne infame terroristmetode er blevet almindelig, hvor som helst terroristerne holder til, og hver gang chokerer det jo selvfølgelig, når man ser de forfærdelige tv-billeder. At nu har englændere, nu har amerikanere, nu har danskere, eller nu har israelere dræbt kvinder og børn. For terroristerne er det nemlig blevet selve metoden til at opnå sympati, og de har forstået, hvordan man bedst snor sig i den moderne medieverden. For Hamas spiller liv ingen rolle, heller ikke deres egne. Hamas offrer gerne palæstinensiske børn i dette iscenesatte spil, hvis vel at mærke CNN eller Al Jazeera er til stede, når de sårede eller dræbte børn køres væk. Derfor opererer Hamas militært fra boligområder, og det er sørgeligt, at medierne bliver ved med at lade sig snøre. Men dette er dilemmaet, som den frie verden må forholde sig til. Taktikken at bruge civile som skjold har Hamas kun succes med, fordi modstanderen er et demokratisk land, som har moralitet. Hamas' taktik går kun, fordi de ved, at israelerne gør alt, hvad de kan for at undgå civile tab, og alligevel bliver Israel hele tiden hånet, chikaneret, hetset. Hvor mærkeligt var det at opleve for Israels soldater i 2006, hvorledes Hezbollah triumferende kørte rundt i gaderne i Beirut og råbte sejr, når de israelske soldater vidste, at Hezbollah alene havde sejr, fordi Israel havde vist mådehold, og ikke bare havde udfoldet hele sin militære magt. Der var 3 israelske divisioner inde i Libanon. Der stod 11 divisioner lige ned ad vejen, som aldrig kom i kamp, fordi Israel viste mådehold.